Vi skal nu se på noget repetition af prisoptimering, det vil sige valg af afsætningsalternativer, som vi også populært kalder det. Og det første spørgsmål, det er i virkeligheden, hvordan vi finder en optimal salgspris. Det svarer til, at vi siger, at den samlede dækningsbidrag det skal være stort nok til at dække virksomhedens kapacitetsomkostninger, altså de faste omkostninger, såsom husleje, maskiner med videre. Og det vi skal huske, det er også, at den optimale salgspris, jamen det er den salgspris, der giver det største dækningsbidrag i alt. Så det er det, der er vores udgangspunkt for at finde en prisoptimering. Vi kan bruge nogle formler her, nogle beregninger. Den første, som vi skal finde ud af, det er omsætningen. Og det svarer til, at vi tager salgsprisen og ganger med afsætningen, altså antallet af varer, vi sælger. Så skal vi trække vores variable omkostninger fra. Det svarer til, at vi har variable enhedsomkostninger, altså omkostningen, den variable omkostning per enhed, gange med afsætningen, og så finder vi vores dækningsbidrag. Det svarer til, at vi tager dækningsbidraget per styk og ganger med afsætningen. Der er to metoder i denne her måde at lave prisoptimering. Det vigtige er at huske på, at uanset hvilken metode man vælger, så får man det samme resultat. Totalmetoden. I det her eksempel, der skal vi lave en beregning for at få et overblik over det samlede dækningsbidrag. Og det gør vi på denne her måde. Vi ser her, at vi har en salgspris. Vi får en række hernede af forskellige priser. Vi får også nogle forskellige afsætninger. Og det næste, vi skal finde ud af, jamen det er, hvad den variable enhedsomkostning er. I det her tilfælde, så er det 500 kroner per gang. Det behøver det jo ikke nødvendigvis at være, men det er det, som er det her tilfælde. Lige så snart vi har fundet det, jamen så har vi vores omsætning. I og med, at vores omsætning, jamen det finder vi ved at tage vores afsætning, som vi har her, og gange med salgsprisen. Vi skal så også finde de variable omkostninger, og det gør vi ved at sige, at den pris, som vi har, de variable enhedsomkostninger, ganger vi også med afsætningen. Så får vi variable omkostninger. Når vi trækker vores variable omkostninger fra vores omsætning, jamen så har vi vores vores dækningsbidrag i alt i forhold til omsætningen. Det er det, vi ser i den her søjle. Det, som jo er vores opgave, det er at finde ud af, hvad er det for en af de her salgspriser, som giver det højeste dækningsbidrag i alt. Og som eksempel viser, jamen så er det 140.000 kroner, som er det optimale, det maksimale, vi kan få ud af det, og det svarer til 850 kroner i salgspris. Så 850 kroner, det er det, der er den optimale salgspris i denne her sammenhæng. For at være helt sikker, så kan vi også bruge enhedsmetoden. Man kan altså bruge de her to metoder til at tjekke, at det hele passer sammen. Udgangspunktet, jamen det er lidt det samme, som vi så før. Vi tager en salgspris, vi har en afsætning per styk, vi har en variabel enhedsomkostning, vi har dækningsbidrag per enhed, og så finder vi dækningsbidraget i alt. Det vil sige, hvor den forrige den så på det totale beløb, så er det her det udgangspunktet, jamen det er den enkelte enhed, altså den enkelte producerede enhed og den enkelte solgte enhed. Det er lidt det samme, vi gør. Vi finder altså enhedsprisen per enhedsomkostningen per enhed, som det hedder, variabel enhedsomkostning. Det næste vi finder, det er dækningsbidraget per enhed, og så får vi faktisk de samme tal igen. Og endnu en gang, der viser det sig, at den optimale pris, det er de 850 kroner, vi ser der, fordi vi rammer 140.000 kroner, og det er det højeste dækningsbidrag i hele den her række. Nu er det sådan, at nogle af de her metoder, de kan også godt bruges til at finde ud af, om vi eventuelt skal give en rabat. Det ser vi på det her eksempel. Der står der, at ved køb af mindst 300 par, kan der opnås en rabat på 20 kroner per par. Og ved køb af mindst 440 par, jamen så kommer der en yderligere rabat. Det vil sige, at nu ser vi, at de variable enhedsomkostninger, at de bliver mindre, desto flere vi aftager. Og vi skal stadigvæk se det i forhold til den salgspris, som vi så lige før. Når vi nu regner dækningsbidraget ud per enhed, så sker der noget herude i dækningsbidraget i alt.
fordi nu har vi jo ændret på parametrene her, altså på de priser, som vi har af omkostninger. Og det vil sige, at nu er det ikke længere et spørgsmål om, at det var som vi så før, at man udelukkende tager udgangspunkt i den samme variable enhedsomkostning, men man bliver nødt til at tage udgangspunkt i, at de har forskellige, der er forskellige niveauer, og det vil sige, at vores dækningsbidrag per enhed, det bliver jo så også forskelligt i forhold til det. Samlet set, så ser vi nu, at den højeste dækningsbidrag, det er ikke længere de 850 kroner, altså prisen herover, men 800 kroner, fordi der får vi dækningsbidrag på 149.600 kroner. I det her tilfælde, der skal vi se på, hvad der sker, når vi laver en prisændring. Det er også det, vi kalder nulpunktsafsætning. Vi har et eksempel, hvor man ikke er tilfreds med prisen, tror, at hvis man nu sætter prisen ned, jamen så er spørgsmålet, hvor mange par skal der afsættes yderligere i forhold til det eksempel, som vi ser heroppe, hvor vi jo har 100 par af 600 kroner, og vi har nogle variable omkostninger på 100 par af 400 kroner, og samlet set giver det et dækningsbidrag på 20.000 kroner. Hvad sker der så, hvis vi nu sætter det ned til 500 kroner? Tidligere havde vi som sagt 20.000 kroner i dækningsbidrag, og det vi regner ud, det er et nyt dækningsbidrag per styk, og det vil sige, at i det her tilfælde, vi har en salgspris minus de variable enhedsomkostninger er lige med dækningsbidraget, og det svarer til, at vi trækker 400 kroner for 500 kroner, og alt i alt så får vi dækningsbidrag per styk på 100 kroner. Beregningen af nulpunktsafsætningen, det gør vi så på den her led, at vi tager udgangspunkt i dækningsbidraget heroppe, de 20.000, dividerer med de her 100 kroner, som vi har nu i nyt dækningsbidrag per styk, og så betyder det, at vi har regnet os frem til, at vi skal sælge 200 styk par sko, for at det her det kan svare sig. Afsætningen skal altså med andre ord stige med 100 styk, for at det her det kan svare sig. Og det er nu op til den forretningsdrivende at finde ud af, om det er realistisk at kunne afsætte så mange par. Det kan også godt være en god idé at lave noget reklame, noget markedsføring, for at få en større afsætning. Vi tager udgangspunkt i det nøjagtigt samme eksempel som før, altså vi har en omsætning på 60.000 kroner baseret på 100 par af 600 kroner, og vi har nogle variable omkostninger på 40.000, som ud fra de her 100 par, hvor omkostningen den er 400 kroner. Og det vil sige, at det er stadigvæk de her 20.000 kroner, som er vores udgangspunkt for dækningsbidraget. I det her tilfælde, der har vi et eksempel på 3.000 kroner, som der skal bruges på markedsføring, og vi skal finde ud af, om det kan svare sig og markedsføre sig til i forhold til, hvor mange antal sko, der skal sælges. Det vi ser nu her, det er, at man lægger dækningsbidraget fra før, de 20.000, sammen med de 3.000 kroner, som reklamen koster. Samlet set, så får vi altså nu et krav til et dækningsbidrag på 23.000 kroner. Og det vi nu skal finde ud af, det er, kan det overhovedet give sig. Vi beregner et nyt dækningsbidrag per styk. Eftersom der ikke er blevet ændret noget, så er det 200 kroner fortsat. Og det vil sige, at vi tager udgangspunkt i de 23.000 kroner, som er dækningsbidraget nu, og dividerer med 200. Og det giver så 115 par sko. Afsætningen skal altså stige med mindst 15 par, 115 styk, for at det overhovedet kan svare sig og lave en reklameindsats til 3.000 kroner. Og igen er det op til den forretningsdrivende at finde ud af, hvorvidt det er realistisk at afsætte de her 15 par ekstra sko. Vi kan også godt se på kvalitet. Det er også en ting, som vi ser tit, at man ændrer på kvalitet for at få forbedret sit dækningsbidrag. Det er det, vi kalder nulpunktsafsætning i forhold til ændring af kvalitet. Det er nøjagtigt det samme eksempel, som vi har set før. Og det vi nu skal se på, det er, hvad ændrer vi ved, når vi har en variabel omkostning, som pludselig falder. Den har jo tidligere været på de her 400 kroner, og nu bliver det sat ned til 320. Det der sker, det er, at vores salgspris den er altså uændret. Men vi har et nyt variabel enhedsomkostning per styk på 320 kroner. Og det giver faktisk et nyt dækningsbidrag per styk på 280 kroner.
Det vi så igen gør, det er, som vi har set tidligere, vi tager så dækningsbidraget her på de her 20.000 kroner, dividerer med 280, som er det her beløb, som vi ser her. Og samlet set så lærer vi nu, at vi nu kun skal sælge 72 par sko, for at det her det vil kunne svare sig. Og det er igen et spørgsmål om den forretningsdrivende tror, at en ændret skinkvalitet, at det vil betyde, at der er 72, der går ind og køber de her par sko. Nulpunktsomsætningen er i det hele taget noget, vi kan bruge til hver gang der sker en ændring, altså kvalitet, vi har nogle øgede omkostninger i en eller anden art, eller vi sænker vores omkostninger. Vi kan også godt regne en dækningsgrad ud. I det her tilfælde så gør vi det på den måde, at vi har vores totale dækningsbidrag på 52.000 gange med 100, 52.000 gange med 100, og dividerer med 80.000 i omsætning. Vi tager altså det totale dækningsbidrag gange med 100 og dividerer med omsætningen. Det får vi så en dækningsgrad ud af, og det betyder, at nu ved vi, hvor meget der er tilbage til at dække de her kapacitetsomkostninger, som jo altså også skal betales. Og endelig et overskud. Vi har ligningen herned, krav til dækningsbidraget. Det er det, som vi ser her, gange med 100, og så divideret med dækningsgraden, jamen så får vi vores nulpunktsomsætning i det her tilfælde. I det her tilfælde, så ser vi, hvordan en dækningsgrad, den er, som vi så lige før, blevet regnet ud til 65%. Hvis vi så øger med noget markedsføring, 13.000 kroner, jamen så har vi i det her tilfælde nogle omkostninger på 65.000 kroner. Nulpunktsomsætningen, det bliver beregnet på den led, at vi tager de 65 gange med 65.000 gange med 100 og dividerer med 65, og så får vi 100.000 kroner. Omsætningen skal altså stige mindst med 20.000 kroner fra de 80.000, som vi ser heroppe, til 100.000 kroner, som vi ser der, for at det kan svare sig at lave den her kampagne på 13.000 kroner, som vi har indført heroppe. Der er en lang række faktorer, der skal med i overvejelsen, når den optimale salgspris skal fastsættes. Vi skal se på virksomhedens handlingsparameter, altså hvad vi selv kan gøre. Vi skal se på virksomhedens omkostninger. Det vil sige sådan noget herover, det vil være markedsføring for eksempel, og det her det vil være, at vi ændrer på kvaliteten. Vi bliver også nødt til at kigge udefra, at hvad er det kunderne har råd til, og hvad er det vores konkurrenter gør. Alt sammen påvirker den her prisfastsættelse, som vi jo skal i gang med hver evig eneste dag, når man driver en forretning.